3, 2, 1, og vi kører. Det her det bliver nok starten på en serie af podcast og videoer, hvis du ser det på YouTube. Med nogle tanker, som jeg får løbende, som jeg tænker, jeg lige så godt kunne dele med jer. For at skabe en masse forhåbentlig motivation, inspiration, tro. På at ting kan lade sig gøre, på at du kan få det bedre, på at kroppen er stærk, og i de fleste tilfælde kan hele sig selv, og du kan leve et liv med færre smerter, og øge din livskvalitet, og gøre de ting, som du gerne vil, har drømt om, har håbet på, man går ikke rigtig går og tror måske ikke er mulig. Så i dag tænker jeg, at vi snakker lidt i forhold til et spørgsmål, jeg har fået fra en af mine klienter, som jeg træner online. Og hun har lavet en øvelse også før vi startede, og får så lidt ondt, da hun laver den her øvelse, bange for at hun gør noget forkert og gør skade på sig selv. Og det er den her idé om, at der er rigtige og forkerte bevægelser, og farlige bevægelser, og sikre bevægelser. Og det, hvis jeg selv tænker tilbage, så har jeg også haft den her tankegang selv. Jeg husker, før jeg læste fysioterapeut i 2009, og faktisk også under studiet, da jeg blev færdig også, kom ud og arbejde, så var jeg stadigvæk lidt i den her tankegang om, at der er forkerte bevægelser, som hvis man gør dem, så man øger man risikoen for skader, og man skal passe på med nogle bestemte bevægelser. Og vi kender dem jo alle sammen, det her med, at man ikke må bøje nakken bagover, når man laver for eksempel nakkerulninger. Har man fået at vide, at man skal stoppe her, og så køre ned igen, komme op, og undgå at komme hele vejen bagom, fordi det kan være farligt for nakken. Eller når man løfter, at man skal huske at holde ret ryg, at man ikke må runde ryggen. Når man laver squat, at knæene ikke må komme frem over tæerne. Man skal holde knæene tilbage. Knæene må ikke støde ind mod midten, når man laver squat. Man skal holde knæene ud. Så en masse af de her idéer omkring, hvordan kroppen skal bevæge sig. Og nogle af de her ting, jeg har lært på studiet også, og hele den måde, vi lærte omkring bevægelse på, gjorde også, at jeg egentlig var nervøs, når jeg stod med en patient nogle gange. Jeg var bange for, hvis jeg pressede lidt for meget i en behandling, eller jeg gav dem nogle øvelser, der måske var for hårde, at de ville gå i stykker. Og jeg ville være med til, at de gik i stykker, og de fik det værre. Og det er jo så det, at de sidste par år har jeg uddannet mig mere og søgt mere viden omkring det. Og været rundt omkring i verden og fået inspiration fra førende undervisere, som alle sammen har fortalt, at kroppen er stærk, modstandsdygtig og robust. Og er lavet, designet til at kunne bevæge sig. Og så er det, at vi lige pludselig begynder at få nogle idéer, nogle overbevisninger om, at det er et nikker, vi skal passe på nogle bevægelser. Og de her idéer med, at man måske ikke skal squatte, faktisk også squatte, og man ikke må komme under 90 grader, når man squatter, og man skal stoppe, når lårene er vandret, og så komme op igen. Det var også en idé, at jeg havde også, og det er altså nogle idéer, som begrænser os, og gør, at vi måske frygter bevægelse også, og sådan nogle ting, det kan faktisk være med til i sig selv at forstærke stærke smerter, forstærke smerterne. Men det jeg ligesom har samlet sammen og lært mig selv via de her forskellige undervisere, og den førende forskning, der også er, det er, at kroppen er stærk, og der er ikke rigtig noget rigtigt og forkert. Det handler mere om
dosis, vil jeg sige, hvis man siger meget simpelt, så hvis jeg ikke har bevæget min nakke herom i lang tid, eller hvis jeg ikke har squattet med knæene ud over tæerne i mange år, så vil min kapacitet, min evne til at modstå det, klare det, det vil være nedsat, og derfor så kan min risiko for at lave en overbelastning eller en skade, og deraf for smerter, den kan være der. Men hvis man introducerer de her bevægelser igen, som man måske har negligeret, hvis man introducerer dem langsomt og gradvist og bygger det op over tid, så vil man kunne bygge kroppen stærkere igen, fordi det er sådan, kroppen responderer. Den responderer på bevægelse og belastning. Og det ved vi jo fra styrketræning. Så hvis man begynder at løfte vægte, så er det jo en belastning, der egentlig på kort sigt lige nedbryder kroppen og skader kroppen på mikroniveau. Men efter nogle dage, så bygger kroppen sig op igen og vil komme tilbage på et niveau, der er stærkere. Og det er sådan, man skal tænke det med alle de her bevægelser. At igen, en ting, som jeg tit vender tilbage til, det er børn, som hvis du ser på dem, hvordan de bevæger sig, der er ingen restriktioner i deres bevægelser. De bevæger sig frit i alle retninger. Knæene går ud over tæerne. De små babyer bøjer bagover i ryggen og i nakken helt frit. Og de har den bevægelighed her i alle ledene. Så de stresser ikke engang. Altså, hvis man vil gøre det som ældre, så kan måske så vil man bøje et sted i nakken, hvor man har meget bevægelighed. Resten vil være stift, og man får ikke noget bevægelse der. Så på den måde kan man også gå ind og overbelaste det led meget, meget hurtigt, fordi det er kun det led, der bevæger sig. Resten er stift. Så alle de bevægelser, man henter, det er i et led, hvor det egentlig måske burde være fordelt ud i alle rygsøjlens led. Men det er det, man kan se ved børn. De kan sidde i alle de her positioner på gulvet og bevæge sig frit, og de gør det, og de er ikke skadet. De får ikke de samme problemer som os. Det er først, når de kommer op i årene, og de har måske trænet efter vores tankegang, og begynder at begrænse sig selv og deres bevægelighed, at det der, når man begynder at indskrænke bevægeligheden, så begynder problemerne at komme. Så vi skal egentlig ikke være så bange for at bevæge os. Vi skal prøve at udforske. Og hvis du har smerter, så kan du stadigvæk gøre noget. Du skal stadigvæk bevæge dig, fordi hvis du ikke bevæger dig, hvis du holder dig, hvis du har fået en skade fra smerter, hvis du ikke bevæger dig, så vil du bevæge dig i en retning, som du, hvis du holder hvile, så vil kroppen ikke bygge sig op, så vil kroppen stille og roligt tilpasse sig det krav, det mindre krav, og tænke, okay, jeg skal ikke arbejde så hårdt, nu er der ikke nogen belastning, så vil kroppen slække på det. Hvis du til gengæld, du skal selvfølgelig ikke, hvis du har fået en ny skade eller har mange smerter, så skal du selvfølgelig ikke bare fortsætte, som du altid har gjort, og køre på. Men så skal du justere, tilpasse, måske ændre øvelsen, måske justere øvelsen i en anden højde, i en anden vægt, i en anden bevægebane. Måske justere hele dit program med en anden intensitet. Tag nogle øvelser, der er meget lettere, men tager mange flere gentagelser for at øge blodgennemstrømningen og stimulere bevægelse, lymfe, nervesystem, holde systemet i gang. Alle de her ting vil kunne gøre, at du kan komme hurtigere tilbage. Du holder dig i gang, du stimulerer kroppen, og på den måde så vil det kunne tilbyde en anden vej ud af skaden, end den her traditionelle, jeg har smerter, jeg er blevet skadet, jeg holder pause og venter til smerten er gået væk. Hvad sker der, når smerten er gået væk? Så er smerten gået væk, og så tror man er klar igen, men man er egentlig på et lavere niveau,
end før, fordi man har holdt pause. Måske i en uge, måske to-tre uger. Selvfølgelig er det vigtigt med restitution nogle gange, men i de fleste tilfælde, så kan man komme tilbage hurtigere, hvis man introducerer bevægelse i den rette dosis. Og det her dosis, det er jo altafgørende, fordi der findes ikke rigtig og forkert bevægelse. Det handler om, hvor meget, hvor tungt, hvor ofte, blandt andet nogle af de her ting, som du kan kigge på, og også med bevægeudslaget. Det kan godt være, at du har smerte i skulderen, når du kommer helt op, men hvad med at køre bare halvt op måske, og finde nogle bevægelser, du kan derfor stadigvæk at holde gang i nervesystemet, holde gang i kroppen. Så det er nogle tanker, du kan prøve at lege lidt med, og prøve at se, hvor du har dine idéer om bevægelse fra, om du kan tænke tilbage til en gammel træner, du har haft i din idrætsklub, for eksempel, som har fortalt nogle ting, eller dine forældre, eller skolelærer, eller hvor du nu skulle have fået det fra, venner. Så har vi alle sammen vokset op, og har fået de her overbevisninger om, hvordan vi bør bevæge os. Og det har taget nogle år for mig at komme ud af den her begrænsende overbevisning om, at der er farlige og forkerte bevægelser. Men det har ændret, jeg vil ikke sige alt, men det har ændret rigtig, rigtig meget. Personligt, men også fagligt i den måde, jeg tilgår og hjælper mine klienter med. Det er en helt anden måde at se kroppen på, i stedet for den her frygt og begrænsende tilgang, hvor jeg var bange før for at gøre noget selv, og bange for at gøre noget ved mine klienter. Så nu her, det er et helt andet perspektiv, der åbner sig op, og det er meget mere muligheder frem for begrænsninger, og jeg kan kun råde dig til at dykke dybere ned i det, og undersøge, hvis du har en skade, så undersøg det, og få noget information om det ved at bevæge det på nogle forskellige måder, og finde ud af, hvor meget kan du egentlig, for man kan altid noget, lige meget hvor ondt man har, så er det altid muligt at bevæge sig, og derfra så kan du begynde at undersøge, hvad der er muligt, og måske også blive overrasket over, hvor meget du egentlig kan. Ja, men jeg vil prøve at følge op på det her i nogle kommende afsnit, og hvis du har nogle spørgsmål, så skriv endelig til mig, og hvis der er noget andet, et emne, du gerne vil høre om, så skriv også, så kan jeg prøve at tage det op. Men der kommer en ny episode på et eller andet tidspunkt. Tak fordi du lyttede med eller så med. Vi snakkes ved. Hej.